Christian Richardson, som vi skal møde nu, er blot 23 år gammel, men allerede krigsveteran. På sin sidste patrulje tæt ved den danske lejr i Helmand-provinsen trådte han på en mine. I TV2's nye serie Felthospitalet kunne man her til aften se, hvordan danske læger og sygeplejersker knoklede for at redde hans liv. Nu er han tilbage i Danmark. Nu kæmper han for at få hverdagen til at fungere. Jeg tror jo aldrig, det kan ske for en selv. Altså. Men for Christian Richardson skete det, der ikke kunne ske. Jeg registrerer ikke noget brag eller noget. Det bliver bare en stor støvsky. Da vi møder ham første gang, er der gået 2,5 måneder, siden han trådte på en mine i Afghanistan. Begge hans ben er amputeret. Kun smerterne er tilbage. Jamen, jeg kan mærke samtlige tæer. I aften så vi i programmet Felthospitalet, hvordan læger og sygeplejersker kæmpede for hans liv på operationsbordet. De billeder ser han her for første gang. Når jeg lige ser nu her, så synes jeg lidt overset. Det er jo mig, der ligger der. Jeg husker selvfølgelig ikke noget af det selv, og nu ser jeg, hvor hjælpeløs jeg ligesom var der. Det var ligesom de folk, der går omkring mig, der styrer. Her fra 16. sal på Rigshospitalet ser fremtiden meget anderledes ud end før. Jamen, det, der rammer mig, det er, at det er en ny virkelighed. At jeg ikke bare lige kan gøre det, jeg altid har gjort. Og det, jeg har elsket helt vildt. Altså, jeg elsker rigtig meget at løbe. Før trænede han hver dag. Nu er han afhængig af en kørestol. Stolen vil, det vil jo være en del af mit liv. Det er min nye historie. Men soldaten har fået en ny mission. Jeg kommer op og går igen, det ved jeg. Efter måneders venten er dagen endelig kommet. Jamen, ja. Jeg glæder mig sindssygt meget. I dag skal Christian Richardson for første gang op at stå. Er du klar? Ja. På sine nye ben. Det er en meget mærkelig følelse. Det er en, man skal vente sig til. Og det er slet ikke så meget gå, altså. Her i fysioterapien kæmper unge veteraner for at blive hele mennesker igen. Bare se Martin, altså det er 3 uger siden, han fik ben. Og så stod han også en som mig og ikke kunne finde balancen. Nu går han sgu med en stok, altså. Christian Richardson er utålmodig. Nå, skal jeg løbe nu? For utålmodig, mener bandagisten. Man skal lære sig at kravle, så man kan... Nej, ikke i min verden, der løber man. Og så går man, når man ikke kan med. Måneders træning venter forude, men for en forfængelig 23-årig er spejlbilledet en endnu større udfordring. Altså lige nu det ser jeg det mærkeligt ud, fordi det er så tyndt, og man ikke rigtig kan forholde sig til det, at det er ens ben. Proteserne bliver aldrig rigtige ben. Der er dog fordele. Lad os lige se stregen, hvor den er, så kan vi se, hvor høj jeg skal være. Nu kan han selv bestemme sin højde. Ja, er jo højere og flot. Så må det blive 91. En soldat i en kamp, han ikke selv har meldt sig til. Men en rigtig soldat giver aldrig op. Det er nok den største udfordring, jeg kan få. Og den har jeg så fået. Men det er jo kun for at blive løst, altså.